Mine damer og herrer, den her nyhed bliver nødt til at rive med meget hurtigt. Det rygter. Jeg ved ikke, om det er sikkert det her. Det skal jeg lige understrege. Jeg ved ikke, om det her det passer. Men før jeg hoppede herind i studiet, så sad jeg lige på min telefon og bladrede Facebook igennem. Og så jeg lige hurtigt en artikel, hvor der stod, at Justin Bieber muligvis skal overtage afdøde Paul Walkers rolle i den nye Fast and the Furious film. Og hvis det passer, så er det en rimelig vild nyhed. Hvis den ikke passer, så er det fuldstændig ligegyldigt. Men jeg synes lige, vi skulle have den med, fordi hvis det viser sig, at den er sandt, så har jeg i hvert fald også hørt den her på Voodoo. Men nu må vi vente og se.